Hej, så folk, så velkommen til en video. I dag der skal jeg spille noget Minecraft inde på min lille single display her. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave i dag, fordi vi har jo sådan lidt mark her. Vi skal nok have planlet noget mere her, sådan. Vi har fundet sidste episode, der var nede at mine. Jeg mener, vi har fundet de her ting her. Det må vi jo næsten have gjort. Så det er jo bare lækkert, det skal vi lige have lagt i kister og så videre. Som I nok kan se, så spiller jeg med. Nu går det lige to sekunder. Som I nok kan se, så spiller jeg jo min anden texture pack. Og der vil selvfølgelig være link til den her texture pack. Men i tilfælde af, at jeg glemmer det, så kan I lige se, hvad den hedder her. Den hedder Faithful, det her. Så hvis jeg glemmer det, så er det det, der den hedder. Så ved I det. Hvad skal vi ligge det her i? Vi har noget sten, der bare skal have i. Hvad har vi ovenover? Der er vi jord. Vi har faktisk ikke noget jord. Vi har ikke noget varme i gang, eller... Jo, der er bare kraftet en masse kul der. Det skal vi lige varme ned. Det der på. Og så har vi også noget kul her, vi lige kan varme det af guld der. Og så kan vi ellers bare... Jeg mener det her... Er det her? Ja, her. Sådan der. Og så kan vi smide det her. Redstone, det skal vi lave til blocks, det er rigtigt. Det er langt siden, jeg spiller inden, så jeg kan ikke lige huske det hele jo. Stille og roligt. Laver en lidt forkert her, kan jeg se. Vi gør sådan her, så kan vi lige få en mere, sådan her. Okay, så kan vi lige deploye dem der, sådan der. Og vi har simpelthen også fået skaffet lapis lazuli, det har vi ikke haft før, men det har vi nu. Så lad os også lige lave blocks af det. Jeg ved ikke, hvor mange vi kan lave, vi kan lave to. Yes. Der sætter vi bare en række her, så hernede kan vi bare lægge lapis, hvis der er. Så det er bare super. Vi har fundet en masse ting, vi har fundet noget kul også, og grus, hvor skal gruset mon hen? Der er noget guld der, det skal også lige have varmen. Nå. Grus, hvor fanden skal det hen? Her var det. Yes. Og vi har også vores opgraderingsbord her. Vi har faktisk... vi har brug for en ny diamant pickaxe. Hvad gør vi ved det? Puha, hvad gør vi ved det? Vi har nemlig... Vi har nok diamanter til at bygge en ny, så det er ikke så vigtigt. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg havde tænkt mig at lave den her episode her. Jeg tænkte bare, at nu skal vi fandme optage noget af det her. Vi har fået bygget det her hus her, og jeg synes det egentlig er okay. Det kunne selvfølgelig være bedre, men når det er mig, der bygger, så kan man jo sige sådan, det er fint nok. Jeg ved ikke helt, vi kan lige prøve at se, om jeg har noget seeds eller andet. Det kunne være smart nok, hvis vi havde det. Det har vi ikke. Er det egentlig for højt det her? Ej, det burde være fint nok. Det er lidt højt for mig nemlig. Vi har en iron pickaxe, det må vi nok hellere lige tage med. In case den anden den springer i stykker her. Eller den springer så ikke i stykker, men glem det. Sådan her. Hvad skulle vi lave? Vi kunne også lave et lille hegn rundt om her. Det, så er der bare ikke så meget plads at gå på det, så det tror jeg vi dropper. Men jeg kan se at marken den fungerer, fordi at det hele er jo vådt, eller hvad man siger her i jorden nu. Så det bare er mega godt. Så lad os prøve. Og vi skal lige høste de her sugarcanes. Sugarcanes. Vi skal jo lave bogreoler. Og det tror jeg... Nej, for helvede, Rasmus. Sådan der. Lige lave en række her. Og så prøver vi lige at se, ligger den nede her i siden. Eller kanterne, eller hvad man siger. Sådan der. Så kan vi lige gøre noget, prøve at se, om vi kan få lavet nogle bøger, måske. Fordi det har vi også som sådan brug for. Så har vi noget træ. Det har vi. Lad os prøve at se, hvor meget papir vi kan lave. Det er det der. Og så skal vi jo vist nok bruge læder til det nu. Som er der. Prøv at se, hvordan det er, man gør. Der. Sådan der. 14 bøger, og der skal bruges 3 til hver af, hvordan jeg husker. Så lad os prøve at tage noget træ. Det bliver til 4. Sådan der. 4 bogreoler, det vil sige, at nu kan vi opgradere højere herinde i hvert fald. Det er bare ikke så meget højere, desværre. Nu skal jeg lige huske, hvordan man gør det her. Lav sådan der. Og vi behøver ikke en herinde i midten her, det gider vi ikke. Det er godt sket en kop på deres mere, men det gider vi ikke sådan noget. Nu kan vi se her, at nu begynder den sådan at trække ting ud fra bøgerne, hvilket gør, at vi nu kan opgradere endnu mere herovre. Nu kan vi komme op i 6-7 stykker, som I kan se. Så det er bare faktisk, det er faktisk død lækkert egentlig. Bare
dø lækkert. Vi har jo det her hus der, og det er egentlig lidt kedeligt, men det er også fedt nok, og det passer til det her. Så jeg ved ikke helt, hvad skal vi gå i gang med? Men lige til portalen, at det stikker op, det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Okay. Burde måske fælde nogle træer eller et eller andet. Det gør jeg i hvert fald lige lidt. Okay, måske vi har joined en ny update. Så faktisk lige prøve at se. Ja, vi spiller kun 1.7. Åh, det skulle ikke her. Her. Vi spiller 1.7.9. Og ikke 1.7.8, som vi nok burde gøre. Men jeg ved ikke om mappet. Mappet er jo genereret i en 1.7.8, så det er jo ikke 1.7.8 mappet. Så det kunne selvfølgelig være, at vi snart skulle lave en ny let's play. Jeg ved ikke, vi er oppe på 19 episode. Det er det episode 19. Så det er jo ikke særlig mange episoder i den her. Så jeg tror bare, vi kører videre i 1.7.9. Jeg kan personligt også indtil videre bedre lige 1.7.9 med alle de, med de nye ting, der er kommet i 1.7. Eller i 1.8. Der er også en 1.7.10, men det gider jeg ikke sådan noget. Så ja, vi er egentlig bare i gang med en episode, som er sådan lidt chilleren her i starten her. Vi får ikke lavet så meget, tror jeg. Jeg tror bare snak og snak og tuk om træer, farme træer lidt her. Fordi vi egentlig ikke som sådan har brug for træer, men det er bare godt at have. Jeg tror måske det er nok. Vi har fældet, det er 44 stykker nu har vi. Lige sæt de træer igen, hvis der. Og sæt der. Var der ikke træ med her? Jo, der. Næh, det ligger op et eller andet sted heroppe. Hånda. Super, så kan vi... Æbel! Sådan der. Så prøver vi lige... Hvad fanden skal jeg gå i gang med her? Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave mere herinde. Altså sådan... Vi kunne jo designe eller andet herinde, men det er jo ikke noget, vi skal bruge som sådan. Vi kan begynde måske at... Vi har da ikke været i neder, har vi? Og få det der blaze rod, har vi? Det tror jeg ikke, vi har. Nej, det har vi nok ikke. Men det er vi nok heller ikke stærke nok til endnu, eller hvad man siger. Så det tror jeg bare, vi dropper. Jeg tror måske... Fordi nu når vi er i gang med... det skal jeg lige beholde. Vi er jo gået i gang med at crafte bøger nu. Og så tænker jeg lidt, det kunne jo være... Fanden skal jeg lægge bøgerne hen? Nå, en tom en der. Så kunne det måske være, at vi skal bruge noget med læder. Så måske vi skal prøve at gå ud og smække nogle... ud og smække nogle køer, hvis vi kan finde nogen. Vi skal jo også lave en farm til dyr på et tidspunkt, men... Det overgår jeg sgu ikke lige i dag, tror jeg. Det tror jeg sgu ikke bliver i den her episode. Det må vi prøve at kigge på. Skal jeg lige huske, hvor huset ligger? Jeg er jo... Er det ikke den, der ser her, hvor jeg er blevet væk fra det en gang før? Det mener jeg... Hov, koordinater, det er det, jeg skal huske. F3, det var faktisk lige en ting her. Så tager jeg lige et billede med min mobilspotte. Kamera. Tager vi lige her. Oh, nej. Så har vi koordinateren, just in case, altså, ikke? Så lad os prøve at løbe lidt væk herfra. Og prøve at se, om vi kan finde nogle kaos. Der er fandme mange får her egentlig. Så begynder vi bare at komme herbag. Nej, der var sgu ikke noget, jeg gider der. Der er noget kylling, det skal vi som sådan ikke bruge. Så lad os bare egentlig smække dem. Vi kan jo nok godt bruge kødet, når man siger kyllingen. Det har vi også noget af det hjemme. Mad, det er jo også en helt klart en ting, vi skal have, som vi nok også kommer til at mangle på et tidspunkt, jo. Så vi kan lige så godt bare smække nogle kyllinger. Kyllinger, det er jo noget, man kan breed rimelig nemt. I hvert fald æggespawn og ting. Det er jo nemt nok. Så nu har vi også nogle æg, så vi kan nok godt få nogle kyllinger, tror jeg. Vi går egentlig bare og smækker dem lige nu. Smæk. Men det er heller ikke noget, vi som sådan vildt meget har brug for mad lige nu. Sådan. Vi havde egentlig godt med mad. Jeg har 16 bøffer på mig, og så havde vi egentlig også okay med det derhjemme. Sådan. Vi havde nogle svinekoteletter og sådan lidt. Så det er ikke fordi, vi mangler det vildt meget. Hvis vi nu skulle være så heldige at finde nogle køer, så vil det jo helt klart også hjælpe på det. Jeg slår altså kun dem her ihjel, jeg lige støder på. Sådan. Jeg ved godt, der også stod en derovre eller andet sted. Nu fik jeg lige frame drop eller hvad man siger. Men sådan er det jo.
Ja, jeg hvis I ser mine streams for eksempel, det er der nok nogle af jer, der gør. I ved jo nok, så jeg spiller ikke så meget Minecraft sådan noget, men det kommer jeg måske til. Men i fremtiden, der skal jeg have opgraderet mit motherboard, og der fik jeg lige framedrop igen. Det er fordi, jeg tænker på det lige nu, fordi min computer den fucker lidt lige nu. Jeg skal købe nyt motherboard og en ny processor, og det er noget, jeg skal have købt. Og så er jeg lidt ligeglad med, folk de siger, fordi det er noget, jeg skal opgradere. Hold kæft, mand. Hvordan kan der få kommet så meget frame lige nu? Der kom virkelig frame, men jeg ved ikke, om det er fordi, jeg uploader samtidig. Det burde de kunne gøre det. Men jeg tror faktisk bare, at vi prøver at vende tilbage, fordi nu virker det som om, at det er ved at blive nat. Så jeg prøver lige at tage mit ting her frem, og så ser vi hedder det. Så lige prøve at se. X, den er på 0. Det er jo bare den der vej. Det var jo den der vej, vi gik, så... Eller den her vej, vi gik, så det er jo nok... Shit! Og vi mister ikke særlig noget. Det er vel her et eller andet sted. Y, den er 69. Det her. Nå, Y, det er jo lagt for helvede. Z, den er... 335. Så det er bare at løbe. Inden der spawner alt for meget B herude. Hvad er sværdesgrad? Easy, vi skal spille på normal. Hvor fanden var den på easy? Plejer jeg sgu ikke spille på. Tror det måske inde på en server, vi prøver at spille på. Jo, det er inde på danske miners, fordi jeg tænkte sådan, hvis jeg prøver at sætte den på easy, så kan det være, at sværdesgraden bliver lidt nemmere. Fordi inde på danske miners, det er sindssygt, hvor høj sværdesgraden er, synes jeg. Zombierne, de slår bare fucking hårdt, og jeg ved fandme ikke. Der er det. Der er vores hus. Så blev vi sgu ikke væk denne gang. En endermand. Skal vi prøve, så vi kan slæge ham her. Hvad har vi på vores svær? Knockback. Det kunne vi fandme. Med et HP back. Det var sgu lidt farligt, det der. Det er farligt, hvis vi møder skelet lige nu, faktisk. Køft, det er egentlig farligt. Kæft, det var egentlig dumt, vi gjorde det der, egentlig, sådan, når man tænker over det. Prøv at gå ind i vores hus, så kan vi lige sove, og så tror jeg faktisk bare, at vi siger tak for den her episode, fordi vi har faktisk filmet i 12 minutter lige nu, af hvad mit ur siger, så ja, vi behøver egentlig ikke optage mere, hvis man kan sige sådan. Ja. Og hvis I gerne vil have mere af det her Minecraft, som der selvfølgelig kommer noget af, eller hvis I i fremtiden måske hellere vil have, at der skal komme en 1.8 Let's Play singleplayer serie ting, så bare like videoen, skriv hvad I gerne vil, om jeg skal fortsætte den her serie, eller jeg skal lave en ny serie. Det vil jeg rigtig gerne have, I skriver. Så i hvert fald mange tak, fordi I gad at kigge med på den video her. Vi ses i en kommende video. Hej hej.